Hej, hej. Jeg gider ikke rundt om det, jeg sagde. Det er ungdoms-tv. Du er ung. Med job i favør. Du er ung. Med job i favør. Så kører vi lige ned på bordet. Oh yeah. Bad boys. Den ligner meget den der bedre. Her har vi sønderne. Hvad hedder det? Kan man godt se film på den, Svend? Ja, ja. Skal vi også spille? Hvis, der er en masse, jeg tænker på. Så man havde en film der. Altså en spillefilm? Det skal være på. Han sidder bare en gut, mand. Kan du lige vente om, vi kan se den nye hår? Ja. Hvor det er aldrig igen. 4,5 timer lavet i Hamburg. Ja, på vej. Du er møgdyr og sådan noget der. Vi var faktisk lige præcis færdige i Hamburg. Christina? Nej, lad nu være. Jeg gider ikke. Og Anne? Zoomer vi ind nu? På mig, eller hvad? Jo, tullede. Nej. Ej, hvad var det for noget? Puh. Modil. Ja, og det her er dag 2. Dejlig dag 2, og vi har sådan en frisk smag i munden. Ah, og dejlig varme ind under tøjet. Ah, det er så klasse det her værelse. Rosebyen. Skab her. Sådan en mikrodør. Og her har vi små drengebørn. Ligger og sover. Det var da utroligt. Det er gangstar. A er jagt til 1. Hvad betyder det? A er jagt til 1. Terninger er kastet. Okay, her må man ikke gå ind. Skal det lige være fresh? Det bliver regnvejr, så derfor er det til at slukke. På den tredje i dag. Ragnar, han er nøgen, så han skal nok være med film. Godmorgen. Og hvad er det værkt han? Er du frisk, min lille? Frank Wilhold, man kan ikke høre noget til det. Hvordan går med maden? Fungerer det ikke? Jo. Det var bare langt ud i gang nu. Rice Indian, skrøster Asian style. Det ser også lækkert ud. Med asiatisk smak. Smak? Smak. Asiatisk kiwi i det. Så har vi vores ven igen. Hvad for cool. Prøv lige at se så højt der. Det er helt utroligt. Ah, ligesom hvem vi har i midten her. Det er der vist ingen tvivl om, hvem det kan være. Det er selveste Ib Schönberg.
tissemænd, de kan tisse. Nu kan du se tissemænd. Hvad siger I? At der er fucking langt ned. Det er sgu da uhyggeligt, mand. Hvad laver du? Kom så nu. Yeah. Oh. Vandet er værd over på min side. Og her har vi Marias og Jannis afkom. Hvor er sgu da kæft. Hello. Modil, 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 modil. Hvad? Kom her, jeg skulle bare lige. Skal vi være så? Der er ikke en skid med religiøs overbevisning. Og kærlighed er et universelt sprog. Og lige meget hvad for en religion, jamen, som det, er det samme, som siger, det samme vi siger, vi misforstår bare hinanden. Ja. Fed, er det for syd, det der? Nej, der kilder her meget. Det kan ikke komme af. Nej, det vil ikke. Prøv at se der. Så var der den om mand. Så var der den om mand, der ikke kunne lide fisk. Så han havde frikadeller i sin akvarium. Oh, fuck, jeg fik mavepine der, man. Damn. Ja, altså, jeg er rigtig hyggelig sted, det her. Læg flæsk op, der. Ja, lige præcis. Åh, det er et godt billede. Damn! Oh, mother! Words! Bum, bum, bum! Won't come easy to me. Skal jeg til at jeg vil godt have lov, først og fremmest, og nu er vi jo ved afslutningen af turen her, så vil jeg godt have lov at takke Frank og Stein, og yeah. Jeg ved ikke, om der er flere. Jeg tror faktisk ikke, jeg personligt synes, der er flere, der bør takkes, fordi at, jo, mig selv, jeg har gjort et fænomenalt stykke arbejde, men så er det nok det, alt i alt. Yes, jeg har fat. Tak til Rikke og Stabel. De er også gode i livet, når I stjælte. Nå ja, okay, det var egentlig ikke så fedt. Men de var rimelig gode til at gå rent. Og så stjælte de penge. Tak til ham manden, som lavede sig. De er gode til at sætte sådan gik i stykker. Og så tak til pizzeriet. Og øl, kineser. Så synes jeg, at vi skal huske på alle dem, vi glemmer. Jeg vil gerne takke Jimmy og René. Så vil jeg gerne takke Lars Blume
for, for han har gjort det godt. En stor tak til Moretti og stort tak til kontrolløren. Efter en uge på supertur i Firenze, må man konkludere som en mand, der er på vej ind i 40'erne, at en lærer får aldrig fred. Bedre med smukt. Er også for løgn. Prøv at se det over, drenge. Non più drai farfalloni amoroso, notte giorno di torno girano, delle belle turbando al riposo, ma ci sento a toncino d'amor. Delle belle turbando al riposo, ma ci sento a toncino d'amor.